Nu skal I se, hvem jeg har siddende herhenne. Jeg besøger lige vores symaskineværksted. Og her der sidder Torben, som er i gang med at servicere symaskiner. Hej Torben. Hej Lene. Hvad har du gang i der? Jeg bliver sidder lige og servicere en overlockmaskine. Ja. Jamen sådan en overlockmaskine, er det bare noget med at tage kompressoren og så blæse lidt hist og pist, eller? Nej, vi blæser den også, men vi starter altid med at tage skjold af maskinerne, og så vi kan komme ind og få dem renset. Og så får den gjort godt ren, og så bliver de smurt op, og så justerer vi dem op efterfølgende. Ja. Så alle de forskellige mål, de bliver tjekket ud. Ja, og alt bliver gjort grundigt, alt er skilt ad, og vi kommer ind i alle kroge. Helt forbundet. Ja. Ja, herligt. Så sådan en maskine der, den kommer til at lyde helt anderledes, når den kommer i gang igen. Man plejer at kan mærke stor forskel på, når den kommer hjem, og den har en helt anden blød og lækker lyd. Ja. Ja. Er det, altså nu er det en overlocker, er det symaskiner, overlocker, hvad med broderimaskiner? Ja, alt som kan sy. Ja. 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 Også broderimaskiner. Ja. Og det er, nu er det der en Husqvarna, men det kunne også være... Det er alle mærker. Ja, ja. Alle mærker inden for husholdningsmaskiner. Ja. Ja. Hvor lang tid har du egentlig repareret symaskiner? Jamen, jeg startede i 91 med at lave symaskiner. I 91? Ja. Ja. Så du har fulgt med i den elektroniske udvikling og... Ja, der er jo sket meget. Ja. Men ja, der fra at man startede med computermaskiner, som de var dengang, og så til nu, der er sket ufattelig meget. Ja. Men de er lavet godt, så det er sjældent, der er store problemer med det. Ja. Men er det ikke spændende, fordi hver maskine, der kommer på, er jo en ny model, og er det ikke nogle gange svært at finde skruehullerne og få det skilt ad? Og... Altså, principperne minder jo noget om hinanden, men ja, hver gang der kommer en ny model, jamen, så er der tingene er lidt anderledes. Ja. Men så er der opfølgende kurser til ved de forskellige mærker, som så man har Så du har taget noget efteruddannelse? Ja, lige nøjagtigt. Ja. Så, ja. Så der... Der bliver man, når der kommer nogle nye modeller, så bliver man tit tilbudt. Så du har også certifikat til for eksempel nogle af de store broderimaskiner? Ja. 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 Godt. Jamen det var dejligt lige at hilse på dig. God arbejdsløs. Det er bare med at holde ham i gang, så I kan få maskinerne til at snurre derude.